julesang i Rom, af Ludvig Bøtker. Velkommen jul, du er vær en alders glæde. Tag plads ved juletræet, gamle ven, og lad dit lyse barneøje sprede sin muntre glans på julebordet hen. Kom frem med alt, hvad muntret vækker sansen. Gør hver i aften overgiven glad. Selv Torvalsen har nedlagt lav og byttet den med rankens lette blad. Og intet sted endnu, du fik skue en sådan julefest i hvor du kom. Torvalsen er det, som gør julestue, og julestuen selv står midt i rom. Og intet sted i hvor du end dig vender, en sådan julegrød du fandt på jord, som borgeren blev at vende lige hænder fra køkkenmørket til det lyse bord. Et mangler kun for ret at have brammet en gås, opklækket i den velske sol, og som i lige linje nedstammede fra heltegæssene på kapitol. Men fra den stund, at gæssene kan prale, hvor lunde de har frelst det gamle rom, er ingen ærlig gås at få i tale, løb man så hele pavestaden om. Oh, lad dem leve, til de blive sorte. Slid ej og skal vort glædeskor. Især når Bakkus smukt vil holde borte al gåsevin til lige fra vort bord. Ja, ren og kraftig, Bakus står i ære. Hvor kryber vel i aften fej i skjul? Og frem for alt ublandet skålen værer, hvor vi hilse på den søde jul.